Nu er jeg så kommet ind i GarageMod, og jeg vil starte et simpelt spil med en simpel bane, GM Flatgrass. Og så holder jeg Q nede for at få menuen frem. Og så vil vi kunne finde det add-on, jeg lige har installeret inde under Construction, under Stacker. Når man installerer add-ons, så kan de poppe op inde under diverse forskellige kategorier, alt afhængig af hvad det er, man har hentet. Hvis det er et våben add-on, man har hentet, vil de ligge under Weapons. Der har jeg allerede nogle få liggende. 2 faktisk kun, fordi de følger med fra standard. Hvis man henter biler, køretøjer osv., vil de komme herind under. Det er simpelthen det er køretøjer, stole og andet man kan trykke i på og sætte sig på og sidde i osv. Hvis du henter en tidy, så vil de komme herind under. En tidy, det er noget du også kan have noget med at gøre, udover bare at spawn og rykke rundt med. For eksempel bouncy balls. Det er en standard en tidy. Den kan du få til at hoppe, og du kan også spise dem. Så får du 5 mere liv. Sammen med den her, den kan du også lave en masse ting med. For eksempel springe den. De her Magnuson, ja det hedder de, jeg kan ikke huske præcis hvad de hedder. Men de er med i spillet Half-Life 2 episode 2. Det er nogle man bruger til at dræbe Striders med. Men hvis man så henter et add-on, der hovedsageligt kan bruges til at bygge konstruktioner og køretøjer, bygninger osv. med, så vil de komme ind under Construction eller Constraints, alt afhængig af hvad slags add-on det er. Hvis du godt kan lide at lege med NPC's, eller det hedder så en ragdoll, en kludedukke, og posere dem på forskellige positioner og lave om på hvordan de ser ud og lidt forskelligt, så kan du også hente nogle add-ons der kan hjælpe dig med det, og så vil de komme ind og ligge under poser. For eksempel eye poser, det er et standard add-on. Den rykker på øjnene. Meget simpelt. Inden under post-processing, utilities, options og options, der vil der også indimellem poppe nogle add-ons op. Inden under options, der har jeg et add-on, der hedder Smart Snap, fordi jeg havde problemer med mit crosshair, den ikke gad at vise sig i midten af skærmen. Så jeg hentede bare et ekstra crosshair ved siden af. Og undskyld, det er ikke Smart Snap, det hedder det crosshair. Ja, Smart Snap, det er så også et add-on, jeg har hentet ved siden af. Men crosshair, det er egentlig rimelig simpelt. Du trykker bare på et crosshair, trykker enable, gør den lidt mindre, og så har du crosshair, og lidt for lille. Så har du et eksternt crosshair. Men hovedsageligt vil add-ons komme ind og ligge under fanen tools, ind under weapons, vehicles eller entities. Så hvis du ikke rigtig kan finde den, så prøv at lede igennem alle disse menuer til at starte med. Værktøjer vil altid komme ind under de her menuer, eller ind under fanen tools. Og for at bruge tools skal du have din toolgun frem, og det gør du ved at trykke på 6 et par gange. Og det er den jeg har i hånden lige nu. Den kan du bruge til at benytte dig af de her værktøjer. Indimellem kan man også komme ud fra, at de kommer ind og ligger under de her. Så hvis du ikke kan finde dem, så bare kig godt igennem det hele. Og læs dig igennem nogle readme-filer, hvis du fulgte det med. Og hvis det hele slår fejl, så prøv at slette den, eller spørg om hjælp inde på Snyd.dk forum. Så kan det være, at vi kan hjælpe dig med det. Og det var egentlig alt, hvad jeg havde lige for denne her gang. Har du brug for hjælp med mere omkring add-ons, kan du gå ind på Snyd.dk eller Snyd.dk/forum for at komme ind på forumet. Der kan du så spørge om lige præcis, hvad du har lyst til. Der er også et bestemt
indlæg lavet på forumet af brugeren Mathias et eller andet, jeg kan ikke præcis huske hans brugernavn, men det er egentlig en video, jeg har dedikeret til ham, lige for at hjælpe ham i gang med at lave en guide. Så kig forbi forumet, hvis du får med hjælp.